Lyd 4. Lyd havet. Billedkunstopgave. Havet. Et mørkeblåt og lyseblåt sted. Der er mange havdyr, fisk. Man har faktisk kun set 1% af hele havet, og man håber at forske mere. Og over 2,5 millioner har druknet i de sidste 10 år. Der er over 500 livredder i Danmark, men havet er et af de mest fascinerende steder, og man leder efter dyr i havet, som ingen har set. Mange store mænd leder efter dyr i havet, som ingen har set, så man får mange penge i det og bliver kendt. Vidste du, at NASA var først et firma, som kiggede i havet, men så siger de, at de ikke vil mere, og der er mange, som tror på, at de så en ting, som gjorde dem meget bange. K.H. Louis.